SMS-erit stop E18 akunneqsiullarmut eqquiniaqataallut. Vær med i timepræmierne. SMS stop F1880 til det andet timepræmie. SMS stop G til 1880. Vær med i det tredje hovedgevinst. Ja, Stine tässä akunnikkaartumik aatsaanguakuatakusagut. Vi skal til det næste timepræmie. Nu er den jo 10, så der er lige blevet trukket lod i forbindelse med Stop F. Der har vi fundet en vinder. Det er en gavekort fra Air Greenland til en værdi af 35.000 kroner. Og vinderen er Sofie Møller fra Nuuk. Tillykke. Tillykke. Måske skal hun flyve fra det nye internationale lufthavn. Og vi har jo, så har vi det næste stop B. Det er så det sidste timepræmie. SMS stop E til 1880. Og vær med i timepræmien. SMS stop F til det andet timepræmie. SMS stop G til 1880 og vær med til tredje timepræmie. Så det vil der jo stadigvæk ende med donationer. Der er nye mennesker, der er kommet herind med nye donationer. Her har vi en af lederne i forbindelse med indsamlingen. Hvor er I fra? Jeg kommer fra Maniitsoq. Jeg er med i bestyrelsen i Neriofik Maniitsoq, og Maniitsoq har også indsamlet nogle penge, også til donation fra Maniitsoq. 78.426 kroner og 50 øre. Det er fra Neriofik Maniitsoq. Tak til Maniitsoq. Og hvor er du fra? Jeg er fra Ilulissat. Hvad har du med til os fra Ilulissat? Vi har indsamlet i Neriofik Ilulissat. Vi har samlet 35.000 kroner ind. Tusind tak skal I have. Hvad hedder du? Maren. Hvor er du fra? Jeg er fra Nanortalik. Men det er fra Neriofik Qaqqortoq. Det er fra Sydgrønland. Vi har indsamlet 24.765 kroner og 75 øre. Tusind tak skal I have. Jeg tror, vi skal til at høre den yngste sanger indtil videre i aften, er det ikke, Stine? Jo, det har vi. Hun kan synge grønlandsk, dansk og you name it, det kan synge. Hun skal synge på engelsk, og det er Nayar Fleischer, som skal synge et nummer sammen med Glenn. Some might call me mad, the worst this town has had. I fell right down the rabbit hole. Legends say I fell so fast I lost my soul. All my melancholic days are few and far away.
like another lifeless little chat. I'm moving up into a cloud, into my fantasy. And no boy's gonna be so smart as to try and pierce my porcelain heart. No boy's gonna kill the dreamer in me. And no boy's gonna be so smart as to try and pierce my porcelain heart. No boy's gonna kill the dreamer in me. Og hvor er det dejlig musik. Vi siger tak til den. Der er en tv-udsendelse af Akkusar, som sendes hver fredag aften. Og i den forbindelse, der har vi kontakt til Angerju i Sisimiut. Angerju Lennart Sandgren. Hej Angerju. Hej så. Seerne har mulighed for at sende et sms til Akkusar, og dermed også donere 2 kroner. Kan du fortælle os lidt om det? Ja, det kan jeg sagtens. I kender det sikkert. Hver fredag, der sender vi sådan et program via KNR, sådan et live-program. Hver fredag aften, der har seerne mulighed for at vinde en præmie. Det kan være pengegave, eller det kan være en gavekort, eller forskellige præmier kan man vinde. Og i forbindelse med den sms, hver sms koster jo lidt. Men de midler, vi får ind via de sms'er, der bliver sendt, der tager vi lidt derfra. Fordi for hver sms, der går 2 kroner til en Riofik. I hvor lang tid har I så brugt til det her? Ja, det vil så sige, for en uge siden, et fredag, havde vi så kørt nu den 9. udsendelse. Det vil sige, til samlet set skal vi køre 14 programmer. Så det vil sige, at vi har 5 programmer endnu. Så en Riofik-indsamling kører jo stadigvæk på nu. Kører endnu. Så vi siger tusind tak til seerne, fordi de er jer, der donerer til en Riofik via os, KNR. Og tusind tak til alle jer, der har bidraget, og fantastisk flot indsamling, og hvor jeg er glad for at høre, at jeg tror nok, at vi kommer til at slå rekorden i år. Det er en dejlig følelse, så vi fortsætter med indsamlingen. Det er så skønt, det er så cool. Angerju, du har også en speciel historie. Hvad går det ud på? Vi kan jo ikke bare sådan lige sige, at vi har besluttet os det og det og det. Men det er midler, der bliver indsamlet i aften. Vi skal jo se, hvor mange penge, der bliver indsamlet i år. Men jeg kan jo så indtil videre sige, at det kører stadigvæk 5 programmer endnu hver fredag. Så der er 5 fredage endnu. Det fortsætter indtil den 13. december. Så alle sms'erne, de giver jo 2 kroner. For hver sms, der bliver sendt til os, går jo 2 kroner til en Riofik. Så det fortsætter stadigvæk. Så det vil stadigvæk fortsætte med indsamlingen. Så vores KNR-direktør vil så aflevere en check til jer. Vi er også meget spændt på at se, hvor langt vi er nået indtil videre. Ja, vi glæder os også rigtig meget til at se det. Angerju Lennart Sandgren, tak, fordi du var med i aften. Fortsæt god aften. Tak i lige måde. Ja, ligesom Angerju fik sagt, KNR TV's direktør Mathias Davidsen står her med mig nu. Og hvor mange penge har du med nu? Indtil videre af de 2 kroners sms'erne, der går til en Riofik, det er 93.270 kroner. Vi siger på vegne af en Riofik, tusind tak. Det fortsætter jo stadigvæk 5 udsendelser endnu, så indtil da vil vi give den samlede indtjening
give dem en ordentlig hånd her. Hvor er det flot. SMS-rit stop E 1880. SMS stop E til 1880 og vær med i timepræmierne. SMS stop F til 1880 og vær med i en anden timepræmie. SMS stop G til 1880 og vær med i det tredje timegevinst. SMS stop A til 1880 og vind en båd. SMS stop B 1880 og vind en bil. SMS stop C til 1880 og vind en ATV. SMS stop D til 1880 og vind en hytte. Ja, vi står nu over ved Dusas callcenter, og de har travlt. Og var det fantastisk og spændende. Ja, det bliver spændende at se, hvor meget folk har doneret i år. Nu skal jeg lige finde en, jeg kan snakke med. Pia Broberg, har med dig. Pia, jeg ved godt, at I har været igennem en meget dramatisk tid. I har begravet jeres mor for nylig. Hun tabte kampen mod kræft og var igennem en længere sygdomsforløb. Ja, de sidste 2 år har hun været syg, kræftramt og var meget syg. Det er nu 10 dage siden, hun gik bort. Det må være nogle stærke følelser, I gennemgår. Selvom I ved, hvor de går hen, hvor de bærer hen. Ja, det var hårdt. Det var rigtig hårdt. Det er meget hårdt. Og når vi har fulgt med i sygdomsforløbet, er det meget hårdt. Men alligevel, så har du kræfter nok til at stå her i indsamlingscallcenter sammen med din mand. Hvor får du den energi fra? Jeg tror, jeg har det fra min mor. Den energi og styrke, jeg har det fra min mor. Og da hun så hørte, at vi skulle være med i callcenteret, var hun meget stolt over, at vi skulle være med. Så det skulle man naturligvis realisere. Tusind tak. Vi ønsker jer alt det bedste i fremtiden, Pia Broberg. Mange tak. Ja, Andreas, har du fundet nogen at snakke med? Ja. I vinter i Stavanger, der var der verdensmesterskaber. Og en af dem, som har kæmpet med, Aviana, hun sidder her. Hvordan går det? Det går fint. Hvordan er det i sammenligning med VM? Det er lidt af det samme ting. Ja, det er sjovt. Ja, det er sjovt. Hvordan er det at snakke med folk? Ja, der er mange rare mennesker, og der er mange, der gerne vil bidrage med noget. Der er også en anden landsholdsspiller. Hvordan er det? Det er skønt. Har du fået snakket med nogle særligt spændende nogen? Jeg synes, det alle sammen er forskellige. Og de ringer også af forskellige årsager. Ringer de fra forskellige byer i kysten? Ja, jeg synes, det er alle sammen har ringet fra forskellige steder i Grønland. Ja, naturligvis siger jeg, hvem jeg er, når jeg tager telefonen. De genkender den nok. Ja, vi er jo mange nu. Og hvor det er dejligt. Det er nu er Maria her. Stine, har du fundet nogen at snakke med? Der er vi Rupanuk. Har du tid? Q's Greenland. Har du også siddet? Jeg har set dig sidde her hele aftenen. Er folk villige til at donere penge? Jeg har indsamlet lidt over 51.000 her. En, der gav mest, har givet 25.000. Det er fra ILJ Entreprise. En Nuuk har givet mere end 25.000 kroner. Der er meget forskellige folk. Mange forskellige, der ringer. Rigtig mange fra Idulissat har ringet. Men også mange fra Rådok. Det er måske, fordi jeg selv kommer fra Rådok. Genkender det dig?
Ja, det genkender mig alle sammen. Taler du også sådan lidt med dem, eller spørger du dem direkte, hvad det er, de skal donere? Ja, jeg spørger lidt ind til dem meget hurtigt, fordi min telefon den ringer hele tiden. Men indtil videre er det ingen, der har ringet for at fortælle en historie. Sidste år lagde jeg mærke til, at de fortalte mere historier sidste år. Jeg har ikke været inde og tjekke min Facebook i dag, men jeg ved, at der er... Jamen, du har jo mange på social medierne. Jeg har lagt nogle opslag i Instagram og Facebook. Jeg har altså en lille konkurrence kørende med min sidemand her, fordi jeg tror, vi i år... Ja, det ser ud som om, jeg kommer til at vinde over ham med mere end 35.000 i år. Hvor er det godt. Jeg fortsætter bare med den konkurrence der. Ruben Olsen. Rigtig godt. Go on. Så fint. Andreas, hvad med dig? Kameramand, kom lige med herover. Vi skal lige herover. En af de personer, som sidder med i callcenter, det er Adia Surasi. Hvordan er det at være her? Det er så sejt. Det er cool. Vi har glædet os rigtig meget til at hjælpe til her. Adia Surasi. Det er en støttegruppe. Det minder måske en lille smule om initiativet her, er det ikke? Ja, vi mødes hver måned, at vi samler folk sammen. Og det er folk, som har mistet en af deres kære, har mulighed for at dele sorg med andre. Vi kører også chats og bruger sociale medier også på det her. Folk lærer mere og mere om det. Og der er flere og flere, der kommer og deltager til vores møder. Og vores frivillige, det bliver der også flere og flere af. Held og lykke med jeres arbejde, og tusind tak, fordi I er med her som frivillige også. Vi skal lige fortsætte med at høre nogen fra Sisimiut. Vi skal sige indslag. Nappaasuarmut kraftimut akiuiniarnermi aningaasani katersuiniartoqaraangat Inga Eriksenni ukiuni kingullerni katersuiniaqataasarnermisut ukiormanna aama taamaaliorpoq katersuiniaannaqanili nappaasuarmit eqqugaasimasuni siullermerluni oqaluttuartitsiuor tamanut ammasumit aama ilaquttanilu ukiormanna qanigisaminnik annaasaqarlutik misigeqqikkamikku Kiunerisaani eqqarsaatigisalernikkuakku imaat uakkisimiinnaviarnanga eqqartueqatigiinnissamut pisariaqartitsisut aamma inuit naapittarakkit ilaatsigut oqar nalullu qanuuqassallutik oqaasaqartartut taavalu aamma misigisarakku ilaatsigoriarlugu imaat inuit oqaloqatigisinna ngitsutu misigalunga avaqqulluga ingerlasut soorlu naluaqanu iliorfigissanerlugu aamataana tusartarpara taava eqqarsaatigisaleraku no immaqami aamma oqaloqatigissutigineqarsinnaavu aamma eqqartuisoqarsinnaavu taamaattumi isumaqaaluarpuma taamanikku nuannaaqqissinnaaanga illaqqissinnaanga qumuyoqqissinnaanga Inga Olsenni oqaluttuarai nappaasuarmit eqqugaanermini ilaquttanilu aqqusaakkatik taava ullaappuiterpunga anaanakkukkasuli akkutinngitsu talinilu perneqartariaqarsimasoq Inga arnaa tusarnaaqataavoq panimmilu oqaluttuarisai nalungilluarpai qanimut malinnaaqataasimagami paniatalu napparsimalernini ilisimatitsissutigeqqaarmagu ima eqqaavaa misigisaayoqqa nammineqqitorna qatsertattumi oqartoq paasillu tupinnarluni tualianaqqa uummat attorlugu aliasuppuga eqqarsiatisukkasoorussuarmi ingerlappu annaallernerlugu Inkap nuka ina aamma oqaluttuarpo ernini suli marluni ukioqalerani nappaassuarmit eqqugaasimasoq kingunerisaanillu isaasaamerleq perneqartariaqarsimalluni tassani nukillaarpunga aliatsinnu qitornaq taalu ammataq
соорлулинга арнаккума туннеqa аннернарнерусу кисиан асаннинна таамааккалуа имааппа таанна меэрангуа аммутангуа микингаамма ааммату эққарсаатигисмангисааннератсиу таамаатуа qassasу уауллуама таамаатуа Inga Eriksen oqarpoq наппаассуармит эққугаасут qanigисаасуллу оқимаатсорсиорнэрминни аммасуми эққартуиниссаминнут нукиссаалатсисармата аққусааккат оқимааккалуақисут эққартуеқатигииттарниссар пингаартуусоқ эққартуеқатигиинниккут оқилисааратигииттоқарсинааммат qoyamasunnerpu taamatut inunni saqqummartoqarsinnaanera ingammillu aamma taamak oqaloqatigissutigissassamik imaannaangittigisumik eqqartuisinnaano ammasumik qoyamasunnerpu assut sulilu aam taamaasiоққиккусуннарлуни наппаассуармит эққугааnermi пеққиссеққиттоқарсинаасарпоқ ajoraluartumilli aamma aniuingitsoortoqartarluni oqimaatсumi аққусаагақарнэрми илаатигут кисерлигууммернер мисигинеқартармат ингерап нериутигинерарпаа аммасуми эққартуеқатигииттарниккут кисерлиорниссар ингалассиматиннеқарсинаасоқ нериуппунга мисигисимассасу кисимииннат таавалу аама уннумманна таанна эққартуисоқарнера нааперторлугу тааматисаккортуум мисигисимасақарникууллуни мисигинартарами арторнартор таавалуама кисимииннартор сианни уннумманна паасиллуу кисимиингилагут аама икиортиссақарсинааюааннарпугут Inga Eriksen aningaasani katersuuniarnermini nammineq 72.900 koronit katersorsimavai ilisimatitsissutigaali neriuffik sisimiut katersaai aammanammini katersani ataatsimortillugit horneriu 10.000 koronit missaaniissimassasut missilioritik Maani pulaartoqarpugut. Gæster her, 3 piger, som vi sidder sammen med, og det er Lene Kleist, Sara Nukalybert og Sofie Titussen. Velkommen. Tak. I er her på vejen af Gå Væk Kræft. Hvad er det? Hvad er Gå Væk Kræft for noget? Det er for at det er en gruppe mennesker, hvor vi går ture sammen for at bekæmpe kræft og være sammen og være glade sammen og finde nye venner og gå væk kræft. Livet er en gave er sloganet. Hvornår startede I med det? Det var i 2016, vi startede. Og det hed så Gå Væk Kræft, livet er en gave. Og vi kom frem med det gennem Facebook for 4 år siden. Hvor mange er I så nu? Det svinger fra tirsdag til tirsdag. Nogle er vi flere, nogle er vi færre. Men når vi er flest, så er vi omkring 20. Er det ikke også? Ja, vi har været oppe på 50 engang. Så det svinger meget. Hvor tit går I så ture sammen? Så hver tirsdag klokken 5:30, så mødes vi ved skiliften og går op. Og så ved 5:30, de går mere på roligere tempo, og dem, der kommer kvart i, det er dem, der er lidt hurtigere. Dem kan vi kalde ekstreme. De går hurtigere op, og vi mødes så også på toppen. I må også have haft en grund til, at vi ville være med i projektet. Kunne I sige noget om det? Jeg fik konstateret brystkræft i 2016, og efter mit kræftforløb, så kan jeg sige, at jeg vil ikke leve
eller jeg ville leve og ville leve sundere. Og så spurgte nogen, om jeg ville med op på store Lille Malene. Og så hørte jeg først sammen med Gå Væk Kræft Livet af en Gave i 2016, den 29. marts. Og efter det så jeg været med hver gang, fordi det er en rigtig dejlig oplevelse. Og også at vi går sammen op på Lille Malene og taler sammen og finder nye venner og kammerater. Og så samværet også, samhørigheden. Hvad med dig, Sara? Jeg selv har også mærket kræften på kroppen. Og det var, da jeg fik en lægekontrol, og der foreslog lægen mig, jeg ville selvfølgelig ikke få det igen, fordi man kunne jo risikere at få det, så det ville jeg ikke. Så lægen foreslog, at der var den her aktivitet, og så deltager jeg så i 2021 i januar måned, der begyndte jeg at gå med efter et år efter jeg blev rask. Hvad med dig, Line? Jeg kom først til i midten af maj måned i foråret, efter jeg blev opfordret. Og før det, så var der 2 år og 3 måneder, hvor min mand afgik ved døden på grund af kræft. Og jeg gik ofte selv ud i naturen og gå tur og besteg Lille Malene flere gange før, sammen med min mand også, og den fortsatte jeg så med efter. Det er helende, og det giver også energi og kræfter, og så det har jeg kørt med. Og så på et tidspunkt, samtidig så mødte jeg dem, og de opfordrede mig så også at deltage, så jeg begyndte at deltage for at mindes min mand. Og at der er også og andre, der er blevet ramt af kræft, for at støtte dem. Og det er også dejligt, man bliver også man får fornyet energi og kræfter til at fortsætte. Og man får viljen til at køre videre, og det vil man gerne køre videre med, så derved deltager jeg så hver tirsdag indtil videre. Så vi skal forstå det sådan, at I støtter i en støttegruppe, og det kan man godt kalde det. Der er også andre, som deltager, som også har været ramt af kræft, og det vil også, de henter også kræfter og energi, også fordi vi taler sammen på vejen op, og så også når vi så bestedet Lille Malene. Så føler man har opnået noget, da man får fornyet energi. Og det er en dejlig følelse og en sejrsfølelse. Ja. Det må være en dejlig oplevelse, det er det, helt sikkert. Og jeg vil gerne opfordre andre. Den er åben for alle, for det er for alle faktisk, til alle, der gerne vil. Så til frivillige og børn, unge og grønlændere og danskere, selv hunde og udlændinge, og så det er også folk, der kommer fra andre lande for eksempel, når de har hørt om det, at vi har det her arrangement, så kommer der af og til nogen også og bestiger fjeldet sammen med os. Lene, Sara, Nuka og Sofia, mange tak skal I have, fordi I kom her til aften. Jeg ønsker jer det allerbedste, og godt samvær næste gang. Tak. Send en sms til Stop E til 1880 for at være med i timepræmien, og Stop F til 1880 for at den anden timepræmie, og Stop G 1880 til den tredje timepræmie. Send en sms til Stop A til 1880 for at vinde en båd. Send en sms til Stop B til 1880 for at vinde en bil. Send en sms til Stop C til 1880 for at vinde en ATV.
Send en sms til Stop D til 1880 for at vinde en hytte. Og jeg sidder også her med en gæst, en anden gæst, og det er Malene Ingemann. Hej Malene. Malene er dansksproget, men det bliver simultant tolket til grønlandsk. I dansksproget sager kan vi fortælle, at der er simultant på KNR2. Malene, du har en meget speciel uddannelse, lægeeksamineret. Skal du forklare, hvad det er? Dessa lægeeksamineret komplementær homoterapeut der er jo til din ord. Og det er et arbejde, der studerer dessa biokemi af dorsugu, studerer sig. Dessa, ligesom at du sammen det tuinartoq adorlugu tassanilu giusarput hormoni timimittut oqimaqatigisinnerullerlui tassalu taakkua katsorsartakkakka apersut immersuassanik tunisarpakka taalu viissortarlui hormoni qanoq innersut timaanittut taa sunna pisariaqarnersoq inut mut aatiangersimasugu tassunga paasiniartarpara tassa Pissutaasutuunersut katsorsorner. Hvad ønsker folk, der henvender sig? Næsten alt. Tässä synnetä mangaya taamallai maa nissut talillapinakut kisisapinnaget kisien tässä isorartut vor pissut put pissutaasartut sorsuutigalu imaassinnaaq naartusinnaanginneq mik analaataqartut tamakkua aama tässä naartusittilersimaunga rønartumik amma imaassinnaaq amma inuit om de skal takke ja til medicin. Nagorsaatinik pinissamut akuersissanerlut aqulartut lykipillikuit tamakkuasorleqqarsaatialui tas tamakkua pisausunnagi taa ornittarpaanga taa paasivarput sunaaffa histamin intoleransim taaneqartartor taannalu tassa katsorsarniarsimaarput pitsangoqaarlu ukiuaffaa taingerlanerani pitsanngorsimaqaaq tassalu nagorsaati allat nagorsi peqatigalugu annikillisaap nagorsaatimin annikillisaaor tas assiingitsoor uussuusarpsaaffiginnittartut soorlu aam massaku kraftiunnummu sammineqarpo tassa dem der er ramt af kraftimeeqqorneqarsimasoqarpo aamma har noget familie som ilaquttallit kraftimeeqqorneqarsimasunut har haft det tæt ind på livet, hvor man kan gå ind og forebygge. Takkua amma pinaversaartittinersiunertaalugaama taamatut saaffiginnittarput soorlu DNA misissorluitis DNA-testerlutik taalu assiingitsunik genetikkeqqarsaatigalugu summik tunuliaqutaqarners ilaannik tassilakukkuneqalaartaami tiian aat tamakku tassalu liuseqarfigisinnaasarput tamakkua pisartu tassiingit kukkunertai aqqivigiниарлуги тааlu тассаами инериаатсиму тунгасут тассинериаатсими аллангуисарнерисани аллангуисарнеэқ аамалу нериассанут апертану аамаллангуисиннаа нортамаккуаама тасса så det har livsstil det bliver påvirket livsstilen har en påvirkning på det ja tässä sunnertarpaa ineriaatsi tilfældene eller de tässä naapittakkakkilaanikku tassaasarput imadorsua peqangil kaluarlutik isiannimmaanerisamin tapertassatut арлаанник эққорнеқарсимагуни соорлу накорсаатиаммеққарсаатигалугит илаанниккут аама аллангуинаннерто тоорпин писариақартарпоқ таалу аама соорлу kraftertoqarpat taam pissuteqartarpu ilaannikkut For det første kan man gøre noget for sig selv. Tas namminer imminut arlaatigut iliuseqarfigi nittoqarsinnaasarpusun taarmunapparsumeoqarfum tunniunnagu kisian namminerluni iliuseqarnikkut aamma ilukkut eqqissinerpilersarpoq tas atukkatoorunami aamma peqqutaatillugit
Så bare det, at man kan gøre noget. Arlan namminiliusaqarsinnaanertaanna aamatan pingarnerpajumuatsiarpoq arlaniliusaqarsinnaagan taaluinu namminaliangerumaarpaat aqanorpimoorussitigissanerlutik taamatut uanga tassasiunnersertuuni sismuunga. Mange tak, fordi du kunne komme, og god arbejdslyst. Tak i lige måde. Og så det med at have en sundere en livsstil, har vi så fået besøg af en, der og som arbejder for, hvordan kroppen kan opnå det bedste. Nu tager vi over til Stina og Andreas. Stina, så i løbet af aftenen her, der er de fleste større præmier vundet stop D, C, B og A. Så sådan har vi den rækkefølge, skal de gøres DCBA ifølge DUSAS. Så der skal være en lodtrækning. Der er en hytte blandt andet på F. Vores borgmester er herovre, så jeg vil gerne sige vedkommende. Hvis du ville vinde der er et fjeld oven over fodboldpladsen, som hedder Inspektørbakken. Så ville vi stille en hytte til dig på toppen af den på Inspektørbakken. Ja, det er godt. Den kan godt være placeret der. Den hytte, den er virkelig værd at vinde, synes jeg. Men der er også andre præmier. Den her ATV, den har jeg set på Nuuk Center udstillet for den længe, og jeg er kommet forbi den ret mange gange og ikke rigtig forstået, hvad det gik ud på, men jeg ville meget gerne vinde den, hvis det var mig, men sådan er det over hele kysten og i alle byer. De kan vindes over hele kysten, og Royal Arctic Line vil sørge for transporten. Der er ikke noget at være bekymret over. Uanset hvor du kommer fra, så kan du sende en sms til det her. Og så selvfølgelig de steder, hvor der er veje, men der er Pokabåden for eksempel og andre præmier passer meget godt til Grønland faktisk. Ja, det er korrekt. Ja, fordi det er noget, som vi kender. Uanset hvor vi er henne, så ved vi, hvad en bil er. Pokabåden og ATV'en og hytten, det er jo noget, der vedkommer os. Hvad var det, du sagde om Royal Arctic Line? Uanset om du sender sms, så kan du også 36 37 38 og til callcenteret, der sidder mange mennesker og modtager donationer. De står klar. Før vi får vores gæst, så har vi en lille mikrofon her, som vi gerne har vi lige brug for nu. Den er her. Så mange tak skal du have. Så det er det, vi snakker om Royal Arctic Line og sende dem afsted. Så præmierne er jo store, og de her timepræmier, selvom de er lidt mindre så i forhold til størrelse, så er de meget værdifulde. Og når det bliver vundet, så er det Royal Arctic Line, som vil bruge deres skibe til at transportere det gratis til vinderen. Og det er deres bidrag til indsamlingen her. Men vi har så de vil også gerne donere særskilt. Her er så en fra Royal Arctic Line, som kommer med penge. Hvad hedder du? Bibi? Fra Royal Arctic Line. Jeg har ikke en check med, fordi vi blev enige om, at de penge, som vi bruger selv pengene, som vi bruger til at udfærdige checken, dem vil vi også bruge til at donere. Vi har også personale her selv indsamlet ved bagedyster og konkurrencer og salg. Og det har vi så dobbelt op, den indsamlede, de har lavet, så vi har doneret med 26.125 kroner. Det er ret meget. Tak. Mange tak skal I have. Og så er der 3 hovedpræmier. Bilen, båden og hytten, som vi betaler transporten for. Mange tusind tak skal I have.
Jeg takker på Kræftens Bekæmpelses vegne, og mange tak for jeres støtte. Royal Arctic Line. Det er godt, det som Royal Arctic Line har lavet. Og Stina, der er så også fra... vi var i det grønlandske patienthjem i sommer, så vi har lige en lille indlæg, som vi gerne vil se. Den, som vi interviewede, vi beviste, at selvom man er kræftramt, så behøver man ikke at se syg ud. Det er ikke alle, der gør det i hvert fald. Og vedkommende, vi har interviewet, er et eksempel på det. Det er Sofie Petersen. Hun ser meget godt ud. Lad os prøve at se. uannaasuqarami аммалортукасут манга таақааматаасаа таақаангиутсериерсо сунами тааваан паасиниарусутталерпара таанакорсиарту накорсиам стилингаттар таутасса мисиссорпаат таава кисиан ультралюскааннертақаттаарлунга сиут наартусу тамакку имааттуанник таа иллутту тамаас таа нассаариваат тамарми иллуттут пеқартунга кану qinерсит суангаққасу марсими накорсиаққаарами суффиап маеқааматаани паассиваа тас qinерсимигут крафтеқалерсималлуни тамат паассигакку канумисигивит иманна тингунгилара аннертуутtuuta иманнеққарсарама но коронарата корона тааманук тикилларматсигут ернумасимақинерпунга тоқуартуллу илаасеқаангера аамакрафти таамат эққарсаатингиакка илақуттатимми канормита касуариарпат тус qan иманна аннертууми qisuariaatеқангиллила qan peqqippasillugalu immaa taamanna pingama kisiansuam tupapput ila tupapput imannarsuuat tupangilaa kisianni ajungittumtiguinnarpa таутасса паассиваат qinерсиккрафтеқартутит мааннарпутит таава qanga маитриативан суккалаартукасиммик таава маангартиссимаваатсит я мааними суаатсит таава тас ингерлааннақ сисамангорниктикиккама таллимангорниккут аавертиппунга амерласуут таа атаасингорниккут сиитискааннерлуалу пингаминга оқалуттууппаанга накорсап оқалуттуариваа 3 сантиметрими ангиннеруппа тақинерсит пингасуунгаанга тааттааска киимортарлугит марлуусимангаммиуа таамаангитсигис кисиан микинеруллутсиннер кисиан амерламмата киимортиллунгааллартиппунга таллима арфернани иууни сиуллер суффия кисивит тасса мааниффит уит илаангила илаттит qanu ippa ajungila ajorangilara maani toqqisisimanaringakku nakorsat tamakkuning suliaqartaakornanillunga taavaluat toqqisittunga tamaanaama taamanna kattorsartoriorlu qanormi tasmaani kalaallit peqqissart illuatta silatinguani immiussivugut манна наппарсимаффигалугу qanu иппа инуппассууффу иа тасса qanu акулиуссиман уанга унингааннартоорусуннаайорама илаа анисариақарпунга писуттариақарпунга има qaamammu километреққисси писуссимаваккасуартаак маанинни акуттусоориунни акулеруттарпунгаами наппаатсит ассиингаттуилаа тамаани атунгаасартуну тамаккунунга
sunnerterusunnanginnerm aattorterusunnanginnermut ininguannerusaartarpunga assassooriorlunga piarnsyunni atuakkan tusarnaariorlunga uqaluttuaqeriikkatsitut nunatsinni neriuffiup kattuffiata Københavnimi najugalik aqutissiuisartutut coachitut ilinniarsimasoq Elena Fensbo suleqatiilersimavaa Elenallu sammisasaqartitsineranut Sofia Petersen peqataasarpoq maangalitikeqqaarama susoqartoq akuuffinginiartoriuak ataatsimorfiit soorlu ataasingornikkut ataatsimorluta имаарсақатсигииллута оқалоқатсигииллута писарпугу тааманна аққусаангалинну таа марлунгорниккут анормаа мититеэртун илаасарпунга тааппингасунгорниккут налуттарфимаама таавалу викинтинни тамааниангалаартуннут аллами суссақан суниангиккаангама тамаккунунгаама илаасар писсарсиффигисарпигит тааматут пеқатаасарнит ия ассоруйу таан ингасамми атаатсимуорлута соор имаарсақатсигииттут иллутималуунни аллақано мисигисимаппат уангақану мисигисимавун ила тамаккунингоқалуттуақатсигииллуни аллат уси ила тааманна писсарсинарторюусарпу инингуаминаммини маттутииннарлуин тааман пиннани тиунниссақ қанортакорлуарпиу оқарфингиннеқарамиила накорсамингаани тааманнукиоқа утоққалаангуангортуни тассангу сууллууннаппаат эққорсинааваатсима таавангууанга яхарпоин мил сyytom тасса саккорторсуунгитсо атуваарилерсимават я таава оқарлутиллу крафтитан ингерларусаарсимавоқ таамассакку аниллаппоқ таава аам катторсартерерам аам инуақатингиссуара нуақатингиумаарпара тааккисианнуа уннерулиниангилан Ukiup anoratanasut qiutippagi nipannerullu aputatamatorappagi erinnatimmianguit nipasapingua anorit nasut pilutasut tingitippagi imappomanaqangiutturasapullui Uipunga isikka sapurullorissanut kipitsa vigisatsiaapurassigissatu nuna seqernuqinguasa ummalersitan itattornaasut kusanartut qalipaseqan silannarillutikisa siaruaffiga inunerutaqalusoq nutamikimnera apummiqallorisoqammatiknuimmagu ilunnineriunner kingumut ikillugu
SMS-erit stop e atten 4 simut akunneqsiullarmut aquiniaqataallutsit SMS-erit stop f atten 4 simut akunnerup aappaanit aquiniaqataallutsit SMS-erit stop g atten 4 simut akunnerup og være med i 3. timepræmie. SMS stop A til 1880 og vinde en båd. SMS stop B til 1880 og vinde en bil. SMS stop C til 1880 og vinde en ATV. SMS stop D til 1880 og vinde en hytte. Ja, vi kører stadigvæk på. Man kan stadigvæk vinde. I kan stadig være med i at vinde de her fantastiske præmier ved at ringe ind eller sms'e. Og Dubana, hun har bare en fantastisk stemme. Og for lidt siden, inden vi fortsætter, for lidt siden snakkede vi med Sofia Petersen. Du har også spurgt hende, hvordan hun har det i dag. Hvordan har hun det i dag? Vi har jo anbefalet, at folk skal tænde et stearinlys eller bruge et batteridrevent lys, og så udvise håb over for andre. Og tænk på det kræftramte og tænk på håbet. Sofia har i dag meddelt os, hun er også med os som en af sælgerne. Hun har været igen. Hun er igen til 5. kemobehandling, og i forbindelse med hendes 5. kemoterapi har hun fået at vide, at kræften ikke længere er hendes krop. Alligevel fortsætter hun med sin 6. kemoterapi lige nu. Og hvor må det være fantastisk at få sådan en nyhed. Hvor er det godt. Håbet har jo en stor betydning. Særligt når man er ramt af sådan en kræftsygdom. Selvom man ved, at døden kan banke lidt sådan på døren lige rundt om hjørnet. Men hvor er det godt. Hvor er det godt, at vi har håbet med os, og vi har håbet med hinanden. Og vi kan også håbe om noget andet også. Ligesom håb om, at vi vinder et gevær. Jeg tænker meget på stop det. Tænk, hvis jeg fik den. Goodness, så vil jeg skyde et rensdyr. Men anyway, jeg har håbet med mig. Der står det. Ja, der er et gevær fra Osevik. Den er 30.000 kroners værdi. Hold da op. Det er min silencer. Lyddæmper. Ja, det kan sagtens bruges til rensdyrjagt, ikke? Ja, det tror jeg også. Det er stop. Det er til 1880. Så kan I sende en sms. Der skal trækkes lod om det. Nu skal vi finde ud af, hvem det er, der har vundet den. Det er lige om lidt. Skal vi trække lod og se, hvem der vinder den. Stop G. Jeg tror nok, det er geværet. Og vinderen er... Det er fra Nuuk. Vedkommende er fra Nuuk. Det ser ud som, at Nuuk vinder. Det hele i dag, det er Dan E. Lynge Rasmussen. Kan bare tage ned til Osevik og hente sin gevær. Tillykke til ham. Tillykke, Dan. Forhåbentlig vil du fange og skyde en masse fangstyr. Det er fra Osevik-gaven. Jamen, der er jo flere store gevinster endnu. Så vi skal jo snart... vi skal jo se, hvem der vinder bilen, ATV og båden og hytten. Det er jo hovedpræmierne stadigvæk, som ikke er vundet endnu. Vi har jo ikke nogen navne på vindere endnu, men nu skal vi til at trække lod og se, hvem der vinder. For vi er ved at være ved vejs ende. Nu bliver det rigtig spændende. Det der præmier, det er spændende. Jeg kan høre, at... en lille smule ekko på tingene. Men anyway. Jeg tror, det var stop D.
Jeg tror, det var Stop D, vi trak løjet for lidt siden. Nu skal vi lige se. Det var Dan Lynge, der vandt en timepræmie. Det var timepræmien. Det var den sidste timepræmie. Det var Dan. Tillykke, Dan. Den skal jeg nok bruge. Det er rigtig godt. Det bliver til rensdyr. Og hvor er du heldig. Har du skudt nogle rensdyr i år? Ja, vi skød 2 dyr i år. Hvorfor vil du have fat i den her gevær den her gang? Mit gevær, som jeg brugte sidst, er blevet sådan lidt gammel. Og patronhylstret er blevet sådan lidt drilsk. Og kan kun tage 2 patroner ad gangen. Det kan tage noget tid. Jeg trænger til en ny. Og nu får du en sprinter ny gevær. Held og lykke med det hele, og tak fordi du støttede kampagnen her. Mange tak. Jeg henter den, når jeg kommer tilbage til nu. Held og lykke med det hele. Mange tak. Ja, han har friet til sin dame. Hold da op. Det var fantastiske nyheder. Vi har 4 ting tilbage. Og det er næsten 11 nu. Så der skal trækkes lod om det her, og se hvem der vinder hovedpræmierne. Der er en hytte fra Davidsen. Der skal trækkes lod om. Og vi kan også godt se, hvilken form for hytte det er i det her reklamer, vi viser nogle gange. Nu bliver det sådan rigtig, rigtig spændende. Er det sådan en hytte, man bare kan samle sammen? Ja, det ser sådan ud. Skal man bruge lim? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, vi skal bruge søm. Det er 4 hovedpræmier, vi snakker om nu. Nu ringer de til vennerne. Hold øje med jeres mobiltelefoner, fordi der bliver ringet. Man ringer dem op. Hallo, hvem snakker vi med? Nikolaj Krim Olsvig. Nikolaj Krim Olsvig. Hvor er du fra? Det siger jo sagt i nord. Tillykke. Du har vundet en hytte. Hvad skal du bruge den til? Ved du ikke, hvad du sagde? Jeg har lovet min kone, at det skal være hendes hytte. Så det er stort tillykke med hytten. Hvor Arctic Line sørger for, at den bliver transporteret op til jer. Mange tak, fordi du støttede projektet. Og det er godt, du lovede din kone en hytte, nu får hun den. Så Royal Arctic Line vil sørge for, at hytten fra Davidsen, Gotland 7F, vil blive sendt og transporteret op til dig. Royal Arctic Line vil sørge for transporten til Dasiusak. Det skal først sikkert af i Ubernavik, og så videre fra Ubernavik til Dasiusak. Nu er der også 2 hovedpræmier. Det er en bil og en båd. De bliver også transporteret af Royal Arctic Line, så nu skal vi se. Og de 2 kan bruges uanset hvor vi bor i Grønland. Det der med at have ATV, den kan jo bruges alle steder, for vi ser dem også mere og mere her i vores gader. Der er nogen, der bruger det som bil, i stedet for en bil. Ikke? De har kæmpe store solbriller på og megajakker og det hele. Så til Stop C har vi trukket lod. Hvem snakker vi med her? Hallo. Hej. Ginavit. Hvem er du? Apparat. Apparat Amma. Abraham Berry. Abraham Berry. Hvor er du fra? I Narsvik. I Narsvik. Ved du, hvad du har vundet? Det ved jeg ikke. Du har vundet af TV.
Vi kalder den for Hondet eller firehjulet. Stort tillykke med det. Den er 118.000 kroner værd. Ved du, hvordan man styrer sådan en? Ved du, hvordan man styrer sådan en? Ja, det gør jeg. Hvad skal du bruge det til? Det ved jeg ikke. Men god fornøjelse med den. Tak fordi du var med og støttede Nerio Fik. Fortsat god aften. Tak lige mod. Bye. Der uddeles gaver nu, ja. Det er en gang, hvor det er rigtig dejligt. Jeg skal nok sørge for, at de når ud til jer. Ja, vi kalder dem jo fire hjul. Det er først via fjernsynet, vi begynder at høre, at det hedder ATV. Vi kalder dem altid fire hjulerne. Anyway, nu skal vi videre. Det kan måske lyde som om, at min stemme er lidt langsommere end min mimik. Fordi herude holder der en Mitsubishi, grå Mitsubishi herude. Du vil meget gerne vente, gør du ikke? Ja, det gør det nemlig. Der er en, der har vundet i bilen. Hallo? Hallo? Ja, så flot. Det vil du da præcis. Ja, hallo? Vi ringer til den. Vi forsøger at ringe til dem igen lige om lidt. Der er dårlig forbindelse. Det er sikkert også Bandavik-bygderne. Jeg synes, at der er mange fra Nuuk, der har vundet gevinster i aften. Vi forsøger at ringe igen. Hallo? Ja, hallo. Hvem er du? Paula Amma? Poulsen. Paula Poulsen. Hvor er du fra? Ilulissat. Jeg er fra Ilulissat. Ved du, hvad du har vundet? Nej. Det ved jeg ikke. Har du kørekort? Nej, det har jeg ikke. Du bliver nødt til at få dig et kørekort. Du har vundet en bil fra deres auto, Mitsubishi Eclipse. En super bil har du vundet. Altså, de har fået, det er i premiumklasse, så det vil sige, at de har absolut topudstyr. Så den får du. Paula Poulsen, stort tillykke med det, og tak fordi du var med. Nej, med dig, det tak. Fortsat god aften. Tak. Ja, nu skal vi til det sidste. Det er stop af. Så de, der har sendt sms til stop af, det vil så sige, det er... Det er også en, jeg også håber på, at jeg vinder. Det er pokerbåden. Det er poker 570. Og det er med påhængsmotor med en Yamaha 150 hestekræfter. Den er fra ABS. Service ABS. Doneret på dem. Og nu skal vi se. Hold øje med jeres mobiltelefon, for de af jer, der har sendt en sms til stop af, bliver ringet op nu. Blandt jer bliver det ringet op til nu. Se, hvem der vinder poker. Hallo, Kinavid. Hvem er du? Susanne Amma. Petersen. Susanne Petersen. Hvor er du fra? Fra Ghana. Susanne Petersen fra Ghana. Ved du, hvad du har vundet? Ja, jeg har vundet en Umia. En båd. Du har vundet en poker. Poker 570. Og du har håbet på, at du vandt den her, ikke også? Ja, det gør jeg. Det kan du tro, jeg gør.
Jeg havde virkelig håbet. Du er nok vant til at sejle, gør du ikke? Ja. Jeg sejler meget. Særligt i sommer. Kan du selv styre sådan en, eller har du en, der kan styre den? Jeg sejler også selv nogle gange. Stort tillykke, Susanne. Tusind tak. Ja, du har vundet den, jeg egentlig gerne vil have vundet. Den skal nok nå op til dig, op til Rana fra Royal Arctic Line. Vi sørger for, at du får din båd. Det finder vi ud af, når isen er forsålet. Jeg er væk igen. Susanne, tak fordi du var med. Og stort tillykke. Og jeg ryster over det hele. Nu skal kameraet lige følge efter mig, fordi nu skal vi lige have et andet vinkel på her. Alle de, der har ringet i aften, og alle dem, som har sendt sms til 1880, alle pengedonationerne, som er kommet her, skal vi nu til at finde ud af, hvordan det ser ud. Men først, så har vi lige nogen, vi gerne vil takke først. Og jeg vil så gerne se, hvad beløbet er. Og det er så spændende. Hele aftenen har folk ringet ind, og lige inden det, så har man også gået rundt med raslebøtterne, og virksomhederne og enkeltvirksomhederne har doneret og samlet ind sammen og rettet kontakt til os, så det er slige. Alt sammen. Og alle sammen har også været med til at give donationer i aften. Det finder vi ud af lige om lidt. Du står med beløbet, gør du ikke? Ja, det gør jeg. Men først så vil vi gerne sige tak til alle, der har bidraget. Særligt tak til på det første virksomheden, som har stået for al vores kommunikation. Det er Duces. Rigtig cool. Rigtig flot. De har haft så travlt, hvor er det dejligt. Og så har vi naturligvis KNR, at vi kan sende live. Stort tak til dem. Møbelmagasinet har sørget for, at Tore havde et flot sofa, og vi står også så flot ved tøjet. Ved tøjet har vi også fået doneret. Men vi går måske ikke igen alle sponsorerne, men vi vil hermed gerne sige hjerteligt tak til alle, der har bidraget stort og småt til arrangementet. Sidste år stod vi også her. Der fik vi 4,6 millioner ind i forbindelse med indsamlingen, og tak allerede dengang. Men i aften har vi indsamlet så mange, og jeg står med beløbet lige her. Men på vegne af Neriofits hovedbestyrelse vil vi hermed gerne sige hjertelig tak til alle seerne, alle medarbejderne, alle frivillige, alle der har stået og frivillige far, og alle har stået sammen uanset farve, uanset alder, uanset størrelse. Alle har stået sammen omkring det her. Stort tillykke herfra. Jeg skal ikke bruge mere tid, for nu er tiden lidt over 11. Jeg kan have med meddele, at det penge, vi har indsamlet i aften, er 4.763.338. Det er en ny rekord. Stort tak. Tak til alle, der har doneret pengegaver. Hvor er det fantastisk, vi har slået rekorden. 4,7 millioner. Tusind tak til alle for at bidrage til et godt formål. Pengene går til et godt formål, og det går ubeskåret til et godt formål. Så tusind tak herfra. Ha' det rigtig godt.